winner her, er klar. Hvordan kommer jeg? Det giver mig kun på 1, 2, 3, 4, 5. Okay, jeg kan ikke tælle 6. Der er en af dem, der har givet mig 2. One day, we will rule the world. Så. Vi står på skøjter. Og husk, det er gratis, like og subscribe. Og ja, I kan så skrive i chatten og skrive, hvis I har noget andet. Jeg kan spille på Roblox, Brookhaven, hvis der er noget. Ja. Yeah. Flag. Det betyder flag. Eller, vent. Nå, okay, det er dansk. Brush. Så laver vi et dansk flag. Ups, det var dårligt. Jeg vil ønske, man kunne lave sådan en streg. Det kan man ikke? Det behøver jeg ikke. Sådan der. Skal jeg gøre noget på den? Sådan der. Der. Så. Hvor er det smukt, mand. Så. Nej, hvor flot. Kan man ikke sådan her? Nå, der har jeg. Så der. Så flot Danmarks. Skal man sådan der. Så. Nej, hvor er det flot. Det er så smukt, synes jeg. Så laver vi sådan en lille fødselsdagsbånd noget. Custom. Skal jeg have noget der. Hvorfor kan jeg ikke tegne noget? Og fuck tiden. Så. Der. Ej, hvor er den smuk, mand. Okay, det er du. Så. Han fik ikke noget ansigt, men det er fordi han er skadet, og så vender han den anden vej. Nej, hvor er den flot. Så smuk. Det, jeg ved ikke om... det er fint, det er 2 stjerner. Italien. Den er faktisk meget fin. 3. Meget fin. Hvad er det? Det holder nu sådan et eller andet. Hvis I ved, hvad det der flet er, så skriv det lige i kommentaren, så jeg ved, hvad det er. Hvad er det? Luxembourg? Nå, jeg ved ikke, hvad det er. Shit. Hvor er det smukt, det der. 5 stjerner.
5 stjerner. Hold kæft, hvor den smuk, den der, man. Beautiful. Hvad er det her? Er det Rusland? Det er det ikke. Nej, er det ikke sådan... Hvordan kommer jeg på en... Hvad kommer jeg på? Ham der... ja. Nå. Det er fint. Det er fint. Det er mega fint. Mega fint. Spiller vi på klaver nu, klar? Så for satan. En farm. Rød. Det er sådan... Er det ikke sådan en farm med... Sådan der. Sådan der. Sådan der. Måske. Sådan der. Jeg skal bare farve rød nu. Sådan der. Hvor er der brun henne? Hvad har jeg på at finde på? Så. Den der. Så. Ej, hvor er den fin. Det her, det er jo, altså, det er jo pænt Mona Lisa. Satan da. Så, ej, ups, nå, vi gør bare sådan her. Så. Så laver vi sådan en lille burhoved foran med en ko i, hvis jeg kan nå det. Satan der, så. Der laver vi lidt en ko der. Eller jeg ved ikke, hvad det er. Det er en ko. Det kan det godt være. Skal jeg det over? Nej. Det er et får. Et får. Et fint får. Så. Der er her på siden. Sådan en fugl. Sådan der. Så skal himlen være... Nu har 10 sekunder. Bæv. No. Nej. Okay, min er ikke værd end den her. Hvad fuck er det her? Og den eneste grund til, at hvis jeg nu siger, at de er grimme og giver dem en, det er fordi, hvis jeg ser slet ikke godt ud, så giver den en automatisk 5. Altså... Hvorfor er min pænere end den her? Hæft, mand. Det er da... Keycomp. Hvad er det her?
Hun er sådan pænere end alle de andre. Øj, mand. Okay, jeg har faktisk en chance for at vinde. Nej, hvor er den fin. Så, kassa. Winner her jo klar. Hvordan kommer jeg? Det giver mig kun på 1, 2, 3, 4, 5. Okay, jeg kan ikke tælle 6. Der er en af dem, der har givet mig 2. Og jeg lægger nummer 10, det er fint. Det er ikke en farm, det er jo et dyr. Altså. Bold. Hvor er det lækker. Sådan der. Popstikket. Popsicle. Er det ikke en slikpind? Nu tænker jeg på en stor slikpind. Så vi gør sådan her. Okay. Yderkanten skal være pink. Sådan der. Så skal vi have den her farve. Sådan der. Så skal vi have noget grønt. Sådan der. Så skal vi have den her farve. Just like that. Så skal vi have gul i midten. Så der skal vi selvfølgelig have rød helt inderst. Så, den der. Nej, hvor er det fint. Nej, hvor er det fint. Se, så skal vi sådan have en legendarisk brug. Den skal være blå. Ja. Wow. Sådan der. Skal vi have en sol? Jeg er virkelig dårlig til at tegne. Så. Og en smuk mand. Ej, den er faktisk ret pæn. Sådan. Den har en pæn farve, synes jeg. Det ligner en bille. Men sådan, jeg tror, det er, den prøver at lave sådan en lakrids-slikpind-agtig. Uden helt at vide det. Ej, ham her, han vinder igen. Hvad er det her? Det ligner sådan en rose.
Sådan den der. Den er smuk. Shit, mand. Sindssygt, mand, den er smuk. Den er fucking smuk, mand. På sindssygt, mand. Det er jo ikke en slikpind. Den virker ikke, den der. Jeg tager sgu det der. Det er der ved at spille end det der. Det er jo ikke en kage med skid. Nok sådan kinesisk. Jeg ved ikke om det er en slikpind det der. Det er en... Jeg ved det faktisk ikke. Det ligner sådan noget der er giftigt. Så winner er klar. Ved du det? Jeg var ikke engang kommet engang på podiumet. Hvordan kom jeg på sidste plads? Nå. Men ja, det er da fint. Jeg er sådan sidste plads der. Så jeg slutter af på den her video. Jeg vil bare sige adios amigos. One day